Jeg sagde til politibetjenten, efter jeg knappede en baby. Okay, jeg tror bare, jeg starter. Det er derfor, jeg ikke kunne se ham, så... det var en GG-channel. Smølf. Kom væk med mig! Nej, du skal... Jeg skal viske noget til dig for helvede. John Carsten. Du er så nederen. Nej, nu stopper det! What the fuck? Jeg har været live i Vundet den pris og alt det der. Og jeg vil bare sige, dem der har vundet, de har jo selvfølgelig fortjent det. Det har det jo tydeligvis. Man har jo altid dem der, men altså, det er dem der skulle have. Det var dem der. Det er ligesom... Peter. Men for det er ekstra god pik, det der. Kom så. Det var så ikke lige det, jeg regnede med, men det er fair nok. Næste gang skal den ikke I'm fucking out. Dræbe sin modstander, det er et kortspil. Det er godt, jeg har fundet et kort på i dag, hva'? Klip den lidt. Ej. Hallo. Tog det noget. Jeg tror, der var 3-0 til sidst. Jeg har smidt lidt vand ud over mig. Hold kæft, du er lykkelig. Du er allerede fuld.